I dag skal vi tale om pinderbold. Den her. Jarno er kørt op på bold. Virkelig i drift. Kastet hver dag, i al den tid, de har haft hunden, hver dag kastet pinderbold, specielt bold. Det er 6. dag, han er her ud af 14, og det tager 6-8 dage at få det her negative kortisol ud af kroppen, som hunde de får, når det er, at vi kaster pinderbold. Selvom du siger, ja, men den har en fest og alt det her. Prøv at glemme det, og den gør det, fordi den godt kan lide det. Ja, gud, fanden kan den lide det, fordi du har sat gang i jagten. Du har bare ikke lavet den første og den anden. Du laver den tredje og den fjerde. Den tredje det er den der, den fjerde den kommer tilbage. Den femte og sjette har du heller ikke lavet, hvor at byttet egentlig ligger der. Vi slapper af, og vi lægger os ind under træet og spiser byttet. Den får den aldrig. Så derfor bliver det negativ kortisol. Lad være med det. Stop nu den pinderbold. Jeg har lavet 1000 videoer om det. Stop så. Det er først nu, vi kan begynde at arbejde med bolden, altså med den rigtige udfordring. Fordi jeg har jo selvfølgelig, jeg går ikke direkte på udfordringen, når det er, at vi arbejder med hunden. Aldrig, uanset hvad det er for en udfordring. Alene hjemme og alle mulige andre ting. Det er ikke det, vi arbejder med. Vi arbejder med alternativer. Hvad skal hunden gøre i stedet for? Den skal altså lade tingene være i det her tilfælde. Lad være at løbe efter ting, der bevæger sig som det her. Selvom det er noget, som han bare kender til hudløshed. Lad være med det. Der tog han den ikke, da jeg kastede den op i luften. Og så giver jeg ham sådan en surprise godbid for det. Værsgo, det er jeg glad for. Tak for det. Det var rigtig fint. Prøv at høre her. Jeg er nødt til at lave den her boldvideo, fordi at jeg ved sgu godt klar over, at I kaster den, fordi I synes, at det ser sjovt ud, og I ikke har alternativ. Men prøv at gå ind og kigge på vores VIP Academy. Der er et alternativ til, hvordan at vi kan træne vores hund i alle mulige andre måder. Også få dem til at holde op med at trække. Han trak jo også om ondt år. Altså, jeg gik virkelig ind, da jeg gik med ham. Det var sådan her. Og der er ikke noget træning, når man afleverer hund her. Selvfølgelig er der ikke det, fordi der er vi jo slet ikke. Jeg kan ikke forvente, at den gør noget, for jeg har ikke lært den noget. Så det gør jeg ikke. Jeg er sgu ligeglad med, om de trækker der. Ikke? Men det er til gengæld sidste gang, de får lov. Så lader jo barnet i det her tilfælde. Nu kan han også gå fornuftigt. Det har taget lang tid. Det tager altid længere tid for en hund, der kørt op på pind og bold og lærer at gå pænt i snor, end det gør for en, der ikke er. En, der ikke er, tager det mig kun 2 dage. En, der er, tager det mig 8 dage. Og sådan er det. Og det har jo selvfølgelig noget med det her kortisol, der er inde i kroppen på hunden. Det svarer til, at du giver den ecstasy hver dag. Det svarer til en alkoholiker, der får en kasse bajer hver dag. Og nu har han ikke fået hverken ecstasy, en kasse bajer eller en bold i 6 dage. Så det vil sige, at han er sådan på en kold tyrker aftrapning i, at det skal vi ikke. Til gengæld vil jeg gerne have, at det er, at han gør nogle andre ting. Altså, han kan lade ting være som andre hunde. Han har mødt andre hunde flere gange, som først står stille, og så selvfølgelig bagefter var i bevægelse. Så det vi træner også, det er, at nu skal han altså også kunne med det, der er det bedste i verden for ham. Bolden. Det her er så bare en konge, ikke? Altså sådan en, man putter mad ind i. Men det er ligegyldigt stadig en bold. Så det, jeg gør nu her, det er, og det, jeg egentlig godt vil vise jer, det er, at du kan ikke gå direkte på udfordringen med det her med bolden og sige, det går vi i gang med det samme. Nej, du skal vise hunden alternativ til, hvis jeg ikke vil have det der, hvad vil du så have? Det er ligesom livet, det er ligesom at vise det til børnene. Hvis ikke jeg vil have, at du går over for rødt, så vil jeg gerne have, at du går over for grønt. Og det ser jo sådan her ud. Det er fint. Så lad os lige se, hvor langt vi er med ham her omkring de her ting. Han trak jo også, og han havde det jo selvfølgelig også med biler og alle de her ting. Ikke? Nu er bolden der, det kan I godt se, og jeg siger til ham, kom plads. Og han går jo ikke snor lige, som jeg gerne vil have det, men vi er i gang. Og som sagt, så tager det jo det længere tid. Kom. Jeg vil gerne have, at han går forbi bolden. Sådan. I første omgang, så ligger den der egentlig bare, og så går jeg forbi den. Og så belønner jeg ham altså 1 for ikke at trække, 2 for når han er gået forbi bolden, så får han den. Ikke før. Han får den altså for at lade den være. Så får bolden lige pludselig en værdi, så det er jo ikke fordi, du ikke kan arbejde med bold. Det kan du godt. Værdien er, kom dreng. Værdien skal bare være, at han lader den være. Og det er lige så fed træning for ham. Du ved, det her. Sæt. Og nu vil han gerne have den her godbid, ikke? Tak. Får han lige en target, ikke? Så tager jeg nu her. Og det skal ikke være mens jeg kigger på bolden og har fokus på den. Vi går pænt, jeg går derhen, og så går jeg tilbage, og så sparker jeg til bolden. Kom plads, dreng. Så går jeg den her vej, lige så stille og roligt. Og kom. Skal I se sådan der. Og så har jeg en godbid klar til at
Nu bevæger den sig, den der bold. Kan du se det? Sparker jeg lige en gang til den. Men han lod den stadigvæk være. Han kigger selvfølgelig på den. Og han må gerne scanne den. Han må bare ikke løbe efter den. Sådan der. Så får han for ikke at tage den. Kan I se det? Altså, selvfølgelig må han da gerne se på det, som han skal undvære. Og I kan se, han er jo ikke der, hvor han skal gå. Han kommer til at gå endnu pænere, inden han er færdig. Ikke? Og så igen, så sidder han der. Så sparker jeg den derhen. Han kigger på mig og får en godbid. Og prøv at høre. Det er sådan, at vi kan arbejde bolden lige så stille og roligt ud igen. Og så går vi bare her, og egentlig bare er. Og igen, jeg kan se, at jeg tager min arm ud. Det er simpelthen for ikke, at han kommer i tryk. Ikke? Så går jeg herhen. Kom, dreng. Det her klik etablerer vi jo også med, at det er bare sådan en, kig lige på mig. Ikke? Altså, kom lige i min retning. Kan se, så leger vi jo med bolden. Altså, der var han lige ved at hoppe på den, kan I se det? Og når jeg siger, at vi leger med sådan der, dreng. Når jeg siger, at vi leger med bolden, så er det jo ikke, så går hele lejen ud på, at du skal ikke tage den. Hvordan drift skal vi ikke køre op i ham? Kom, dreng. Sæt. Dæk. Bliv. Og prøv at høre. Din hund, den trækker. Og den vil per automatik trække, hvis du smider pind og bold med din hund. Fordi at det er, at den skal, den vil trække. Den trækker, når den så ser noget, der bevæger sig. Noget et eller andet, og det eskalerer kun. Det bliver kun værre og værre og værre. Det kommer, og det går med at snige lige så stille og roligt. Du opdager det først, når det går. Åh, for fanden, det kan jeg godt se, når du kommer til stadie 8. Du opdager det ikke på 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så siger, gud, nu er der sgu et eller andet, der ikke er, som det plejer at være. Ja, det er der. Og det er der, det kommer. Og du ser det ikke, fordi du er i det hver dag. Så det er ligesom børnene, der er 5 og 8, ikke? Og pludselig er de 15 og 18. Ikke? Det er jo det, der sker. Sådan er det. Men den her stress skal vi bare have endnu mere ud. Jeg forventer, at om 2 dage er det endnu bedre med ham. Selvfølgelig, fordi han stadigvæk ikke får den her bold. Og når han så får bolden i det her tilfælde med mig, så er det en ny leg, vi leger. Lad bolden være. Så det er det. Så pas på med, hvad du træner. Det er det, du får. Og det kan jeg bare sige altid. Det er, pas på med, hvad du træner. For det er det, du får. Så god arbejdsløst til jer andre. Så vil jeg arbejde lidt videre med ham her. Kom, dreng.